Og velkommen til et nyt Strix-spil, som jeg har fundet frem. Det er en lidt speciel Strix-spil, som jeg har spillet i mange gange faktisk. Det er så lang tid siden, det er 3-4 år siden jeg spillede. Men jeg har spillet det rigtig meget. Og jeg tror lyden den er blevet meget meget bedre nu. Der har været en lille smule problemer med det. Og det er jo selvfølgelig rigtig irriterende. Nu har jeg selv prøvet at arbejde med det. Det har jeg lige brugt den her time på. Dejligt. Så lad os prøve det her. Part 1. Nu skal jeg så lige se om... Ja. Johnny, Johnny, my little girl, I have been kidnapped by the lookout strict. So, please, Johnny, you gotta help me. Pay everything. Okay, så kan jeg så skrive en her. Go to sleep. Alright, I'll do it. No. What do you know? Okay. Skal man så passe på, hvad man gør her? Så bliver man totalt smadret. Items? Jeg har bare navn. Kan jeg ikke vende op eller noget? Der, selvfølgelig. Nej, det var forkert. Behind the mesh. En sprøjle kan jeg bruge. Hvor er en fisk? Kan jeg ikke gøre noget med den der kant? En fisk. Okay. Ham der. Så giver vi ham en kat eller hvad? Miss. Yeah, I'll kill that. Hey!
Oh, fuck. Ouch. This is not my dog. Shut up. I'm a towel. Så må I have en rigtig god dag, og hvis I kunne lide videoen, så må I like og kommentere, om vi vil se noget mere. Og jeg håber på, at videoen selv var rigtig god, så må I have en rigtig god dag. Se så.